hvad skal jeg sige, hvad skal jeg nævne? Jamen, vi har jo selvfølgelig den gamle skipper, som jo desværre gik på pension. Han var altså simpelthen bare, jamen alle turister, der havde sejlet med ham, de skulle bare have et billede af denne gamle sømand, kaptajn, der havde sejlet på verdenshavene. Pludselig står nede på Columbus og sejler frem og tilbage mellem Søllager og Kulhuse med sin grønne papegøje på den ene skulder, tatoveringer af femmaster og så videre. Han sejlede frem og tilbage der. Og han havde jo en fest dernede mange gange, og gav folk jo en tur. Og han gav dem virkelig en tur. Ude midt i sejlranden, der kunne han finde på at få Columbus til lige og køre en tur på 360 grader rundt. Og alle jublede og skreg og så videre. Lige før han lavede det en dag, der ser han Bertel Haarder stå ude i stævnen og snakke i mobiltelefon. Og han siger, nu ud over højtaleranlægget, der begyndte han så at dreje færgen. Er der nogen, der snakker med mobiltelefon? Vi må bede alle passagerer slukke deres mobiltelefon. Jeg kan ikke styre færgen mere. Det går lige direkte i mit styresystem. Så sluk telefoner. Og Bertel Haarder kigger forskrækket op. Og vups, væk med den her telefon. Han troede, han var årsag til, at færgen nu var gået i cirkulation ude midt i sejlranden. Det var bare så morsomt.